denne her, hun bærer heromme, er faktisk lavet af bambusfiber. Og hun siger, at de kan lave nogen, der kan tage helt op til 100 kilo. Hænder den der har nationalitet. Altså krop til bogstam. Aber außer har nationalitet, så har vi nok insgesamt 55 nationalminderheiten, minoriteten, ja. Ja, das ist einer von dieser 55 nationalminderheiten.